Hej sådan, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave mit længeventede fødselsdagshaul, og det har jeg glædet mig sindssygt meget til, og der er rigtig mange af jer, der har efterspurgt det, så det er jo bare mega dejligt. Så jeg har bare glædet mig sindssygt meget til at lave den her video til jer, så ja. Men den her video, den er selvfølgelig ikke for at prale, og det ved jeg godt, det skal man sige og alt sådan noget. Men ja, det er ikke for at prale, og det håber jeg også, I ved. Den her video har været efterspurgt, så jeg tænker sådan, grund til, at den er blevet efterspurgt, er fordi, at I gerne vil se, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. Så ja, jeg havde fødselsdag den 1. september, så det er ved at være en måned siden nu, men jeg føler ligesom, at jeg har fået købt det, jeg vil nu, og jeg har brugt mine penge på noget fornuftigt, i stedet for bare at bruge det på mad, som jeg nok også har gjort, men jeg har i hvert fald forsøgt at købe noget ordentligt, sådan, for de penge, jeg sådan har fået, sådan hist og her og sådan noget. Så jeg tænker bare, at vi skal til at komme i gang med den her video. Inden vi lige starter, så vil jeg lige sige, når I ser den her video, så sidder jeg ved i Spanien, og jeg har faktisk ikke rigtig sådan sagt det her på kanalen, og sådan, ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har sagt det sådan. Jeg har bare sådan glemt det, tror jeg lidt. Men jeg rejser sgu i morgen, og altså, jeg synes, det er sådan, det er ikke sådan helt til fat, fordi jeg har jo næsten lige været ferie, og så skal jeg sådan afsted igen. Og den her gang er det så til Spanien, og det bliver bare så mega fedt. Så jeg håber selvfølgelig, at jeg vil have nogle vlogs derfra, men jeg tænker sådan, at nu var jeg i Italien, hvor jeg vloggede sådan næsten hver dag, hvor jeg tænker, at når jeg skal til Spanien, så vil jeg måske gerne nyde min ferie sådan lidt. Sådan, jeg håber, I forstår. Altså sådan, det kan godt være, at lave sådan en travel vlog-agtig, hvor I så ser, at jeg sådan rejser derhen og sådan noget, og så kan det være, at jeg laver sådan nogle små vlogs sådan hen ad vejen. Men giv den her video like, hvis I gerne sådan vil se nogle vlogs fra Spanien, fordi så vil jeg sindssygt gerne lave det. Men ja, jeg synes egentlig, at vi skal tage at komme i gang med den her video. Så jeg tænker sådan at sige, hvor jeg sådan egentlig bare har fået gaverne fra, fordi jeg synes også, det var sådan lidt sådan at sige, nu har jeg fået den her, nu har jeg fået den her. Så jeg siger også ligesom, hvem jeg har fået det fra og sådan noget, fordi det synes jeg også er mest sådan spændende sådan, ja. Så hvis vi starter med det, jeg har fået fra mine forældre, så har jeg først fået et par Vans sko her, som I kan se. Ja, jeg har haft Vans før, de der old school, nogle af dem er jeg sindssygt glad for. Men jeg ønsker mig nogle andre Vans nu, og det er dem her. Og de er meget slidte nu, så det er sådan, ja. Men jeg har ønsket mig dem her rigtig meget. Vans, jeg aner ikke, hvad det hedder, sådan. Classic Sleep On Black and White Chic Girl, et eller andet. Men det var fordi her med det her ternede noget, jeg synes bare, de er virkelig seje. Og nu rører der sand fra dem, fordi jeg har bare brugt dem sygt meget. Men de ser sådan her ud. Jeg synes, jeg synes, jeg er glad for dem. Jeg har brugt dem sindssygt meget, og de er allerede blevet mega beskidte, så det resulterer lidt bare i, at jeg elsker de her sko. Så dem har jeg ønsket mig, og dem fik jeg, og hvis I ikke har set min anden video, hvor jeg sådan, viser jer de ønsker, jeg sådan, ønsker mig i fødselsdagsgave, så hop ned og tjek den her nede i beskrivelsesboksen. Fordi der havde jeg nemlig også dem her som mit ønske, så dem fik jeg, så det er jeg mega glad for. Det næste, jeg har fået mine forældre, som I nok også har set på min Instagram og sådan lidt, så har jeg fået Garbers ring, og jeg har ønsket mig den her V-ring, som I kan se her. Og der kommer selvfølgelig sådan try-on-agtigt på det hele, fordi det er, sådan, det er lidt svært, at vi smykker sådan her. Så der kommer også sådan try-on, så det kan I lige se her. Men jeg har ønsket mig Garbers V-ring, fordi at jeg synes bare, at den er mega flot, og sådan, den er bare virkelig flot. Og så ønskede jeg mig den jo også i min anden video, der hvor jeg viste ønsker, hvad jeg ønsker mig og sådan noget. Og der havde jeg selvfølgelig også den her med, så den har jeg fået, og det er jeg også bare mega glad for. Og jeg har bare gået med den sygt meget, altså jeg har gået med den hver dag, sådan, så jeg synes, jeg er sygt glad for den. Ja, men det kan slet ikke beskrives, det her er jo virkelig det største ønske, jeg havde ønsket mig. Så det er bare sygt dejligt sådan, at få det, man ønsker sig. Så den er jeg sygt glad for. Noget, jeg ikke havde regnet med, at jeg ville få, det er også et smykke, og det her er fra Henrik Ørsnes, og det er et Dagmar-kors, og nu er det godt nok lige faldet af den her sten-tingens. Men det er et Dagmar-kors, og det er egentlig bare fordi, det er sådan blevet ret, eller jeg ved sådan ikke, det er stadigvæk sådan meget på mode nu, sådan at gå med de her Dagmar-kors. Og hvis I ikke ved, hvad Dagmar-kors er, så er det jo bare et kors. Jeg har det her, som jeg fik på min dåbag. Der er også rigtig mange, der har fået det her fra dåbag, men det har jeg så ikke, så man kan også bare købe det sådan normalt og sådan noget. Jeg mener faktisk ikke, at de er så dyre, de her. Jeg tror, det her det koster måske 250 eller sådan noget, så det er ikke, sådan, det er ikke så dyrt. Sådan, jeg havde sådan troet, at de sådan kostede sådan 1000 eller sådan noget. Fordi jeg tror selv mit, det kostede sådan, ja, også omkring de der 1000 og sådan noget. Så man kan så sagtens få sådan nogle billige nogen også, og det er også helt fint. Og endda så er det faktisk ægte, så jeg er sindssygt glad for det. Jeg havde slet ikke regnet med, at jeg ville få det. Så det er jeg sindssygt glad for.
Noget andet, jeg også har fået af mine forældre, som jeg egentlig vidste, jeg ville sådan få, fordi at det var sådan på en måde gave, og så på en måde sådan, altså det var noget, jeg skulle have nu, fordi nu er det jo snart vinter, og jeg har ikke en jakke og sådan noget. Men hvis jeg så set på Instagram, så har jeg også set den her jakke. Og det er sådan en, altså jeg ved ikke, hvordan skal jeg beskrive det her stof, altså sådan noget bamsestof-agtigt. Og det var rigtig meget sådan inden i sidste år, mener jeg nok sådan, men jeg synes stadigvæk, den er mega fed. Og jeg husker sidste år, der gad jeg så gerne at have den. Så nu har jeg bare fået den. Og det er sådan en mega dejlig jakke, altså den er virkelig, virkelig dejlig, og sådan fra only og en størrelse medium. Og jeg har bare gået med den sindssygt meget, og jeg tror også, jeg har lagt billeder på Instagram, så gå ind og tjek det. Så sindssygt glad for den her, den bruger jeg højst sandsynligvis hver dag, fordi at, ja, den er bare sindssygt dejlig og nem at style og sådan noget. Så sindssygt glad for den her, tak parents. Så har jeg ønsket mig noget, altså sådan, eller jeg ved ikke rigtig, om det sådan her var et ønske, fordi det har egentlig været noget, jeg sådan bare sådan har fået. Men på en måde, så har det også været sådan en lille agtig fødselsdagsgave. Og det er den her fjellerevtaske, hvor jeg blev sådan helt, what? Den kom nemlig i dag, men det skulle rigtig have kommet sådan tæt på min fødselsdag. Så det er sådan på en måde fødselsdagsgave, og så er det vel ikke sådan, jeg håber, I forstår sådan lidt. Men det er en fjellerevtaske, og det er ikke bare fordi, at jeg mangler sindssygt meget en skoletaske, fordi jeg har tit glemt mine ting sådan op på skolen, fordi jeg ikke har sådan plads til det agtigt. Så jeg har tit gået med sådan en map i hånden, og så skulle jeg sådan gå hjem fra skole og sådan noget. Og det synes jeg bare, det er bare mega sådan, det er bare sådan ufedt at sådan gå med sådan en map og sådan. Jeg har bare slet ikke nogen taske andet end mit Lala Berlin, men det er også bare sådan, det gider jeg ikke have med i skole, fordi jeg vil hellere have min Nunu-taske med. Men her der kan ligesom også være sådan ting og sådan noget i, fordi der er sådan et rum, hvor det er der sådan ikke i Lala Berlin, der er sådan mere, det er bare sådan et stort rum. Så ja, fordi jeg har alle mine ting i min Nunu-taske, og det kan jeg ligesom også have i den her, så det er også bare mega fedt. Og så rejser jeg i morgen, så det er mega fedt at have sådan en taske med en rygsæk-agtig. Også hvis vi sådan skal på vandretur eller et eller andet, så det er mega fedt at have sådan en rygsæk med. Så ja, det var en helt normal sort en, og jeg er så mega glad for den. Ja, den er sindssygt sej, og så er der også bare sådan en mega fed rum, sådan her til ens madpakke eller et eller andet. Og så kan man vist åbne det her rum helt, så man ligesom bare kan tage den her ud, og så er der bare et kæmpe rum her i. Så det er jeg sindssygt glad for, mega glad for den her, og jeg har ville mega mange år have sådan en her, så det er bare sindssygt fedt. Så det er jeg sindssygt glad for, at jeg har fået dem, og nu vil jeg bare gerne i skole igen, så jeg kan vise fra. Det var det, jeg havde fået af mine forældre, og nu skal jeg lige vise det. Nu vil jeg lige vise det, at jeg har fået min bror, fordi vi giver også en fødselsdagsgave til hinanden og sådan noget. Så, ja. Men der har jeg fået den her parfume fra The Body Shop, og jeg tror også, jeg havde den her med i min hverdag i min taske. Ja, det mener jeg nok, jeg har. Men det er egentlig bare en The Body Shop parfume med mango, og den havde jeg egentlig bare ønsket mig. Jeg har ham sådan, og den lufter bare skidt. Den lufter bare skide godt. Og så er den også bare god at have med, sådan. Ja, den har fået min bror, den er jeg sindssygt glad for. Mwah, tak. Så går vi videre til det, som jeg sådan har fået af min farmor. Og der fik jeg bare penge, men så har jeg selvfølgelig købt noget for de penge, så ja. Yeah. Og for de penge, der har jeg købt en fingerring, og jeg fik 500 af hende, så den her, den har næsten sådan kostet 500. Ej, den har kostet 350, men det er sådan næsten 500 på en måde. Men der har jeg købt en ring fra Pernille Køjdon, og ja, jeg skulle rigtig have haft den der, også fra Pernille Køjdon. Sådan en, jeg kan ikke lige helt beskrive, hvordan den ser ud, men jeg vil lige komme i billedet her, så kan I lige se, den jeg sådan rigtig skulle have købt. Men jeg var mega i tvivl sådan, om det sådan skulle være den. Og så tænkte jeg sådan, 500, det er jo egentlig ret dyrt. Og jeg har lige fået den her dyre ring, så jeg tænkte, skal jeg sådan købe endnu en dyr ring? Så har jeg allerede brugt 1000 på fingerringen. Og sådan, jeg tænkte sådan, skal jeg eller skal jeg ikke? Og sådan noget. Og min mor sagde også, du har jo allerede fået en stor ring. Hvorfor skal du så have en stor ring til? Og så tænkte jeg sådan, det er okay, det er faktisk dumt at gøre sådan. Så jeg købte den her i stedet for. Og den er jeg bare pisseglad for, altså. Undskyld, jeg bander. Men det er den her, som hedder en flat ring, mener jeg nok, det er. Fra Pernille Køjdon. Og jeg er bare sindssygt glad for den, altså. Altså, jeg er så glad for, at jeg købte den her i stedet for den anden, og sådan noget. Så ja, den er jeg mega glad for. Jeg går med også hver dag, og sådan noget. Den kostede, som sagt, 350 kroner, hvilket sådan er virkelig, virkelig godt for sådan en ring her. Det er en god pris, synes jeg. Så jeg er sindssygt glad for, at jeg købte den her i stedet for den anden. Men jeg tror, jeg kommer til at købe den anden, eller sådan noget.
Ellers ønsker jeg mig faktisk den der V-ring fra Jane Køhli, den er voldt flot. Men ja, den købte jeg for de penge fra min farmor, så egentlig tak farmor. Tak. Så går vi videre til de ting, som jeg har fået af min kusine, min moster, min onkel og sådan noget. Og der fik jeg nogle ting, som jeg egentlig sådan byttede, fordi for det første, så havde jeg fået sådan en Calvin Klein top her, men den var i sort. Og så var den i størrelse small, og den kunne jeg overhovedet ikke passe. Jeg plejer at bruge large i sådan nogle her. Så den var egentlig bytt, og så købte jeg så en i grå i en størrelse large i stedet for. Så ja, den har jeg brugt rigtig til meget. Det er den her Calvin Klein top. Og det er egentlig bare fordi, den jeg har nu, den er den sådan mega smadret. Altså, den er bare helt smadret. Jeg har i hvert fald brugt den rigtig meget. Og så tænkte jeg sådan, nu vil jeg gerne have en i grå, fordi nu har jeg haft den i sort i sådan 2 år eller sådan noget. Så jeg blev sådan lidt træt af at kigge på den farve. Så jeg ville prøve den i grå, og jeg var mega glad for den. Og det er egentlig bare sådan helt normalt en, sådan, jeg sådan godt kan lide at sove i. Og sådan. Så byttede jeg jo nogle børster og sådan en top byttede jeg, og så har jeg købt 2 par bukser. Og ja, det er sjældent, at jeg køber bukser, fordi det er sådan sjældent, at de sådan passer mig og sådan noget. Men jeg har fundet 2 bukser, som jeg er blevet mega glad for. Så ja, så de første par bukser, jeg har købt, det er egentlig bare sådan meget basic, sådan nogle, altså hvor de er lige lange over det hele, sådan, og de er fra, hvor var det nu, jeg købte dem? Hvad Moda eller sådan noget, inde i Bilka eller sådan noget. Og så har de sådan en flot stribe, sådan hernede af. Men dem tror jeg, jeg gav 200 kroner for, eller sådan noget. Jeg kan ikke lige helt huske det, faktisk. Men jeg tror, det var sådan omkring de 250-300 eller sådan noget. Så dem er jeg blevet mega glad for, og bruger dem sindssygt meget. Så jeg elsker bare bukser virkelig. Det er bare det bedste. Og det næste par bukser, og det sidste par bukser, det er sådan alle det samme, faktisk. Det er faktisk bare de samme, bare sådan i noget andet stof. Og de er fra Pieces, men de er købt ind i Vær Moda, så sådan lidt, ja. Og de er sådan, de er måske lidt mere loose, hvor de andre, de er sådan lidt mere, de sidder mere stramt heroppe og sådan noget. Altså de sidder også stramt sådan her ved numsen og sådan noget. Men de er mere sådan pyjamas-agtige, og de er faktisk sådan lidt beskidte, fordi de tiltrækker mega meget hår. Og så ved jeg ikke, om man kan se det, men der er sådan noget, som om de sådan er, sådan, det gør sådan der-agtige. Mega glad for dem, størrelse X small, fordi jeg kan godt lide, at de sådan sidder lidt stramt og sådan noget. Og man kan også få dem her i grå, så det er sådan, ja, jeg ved ikke, om I kender dem. Det er sådan, de er faktisk meget inden de her bukser. Så dem gav jeg 230 kroner for. Ja. Og det sidste, som jeg har fået af dem, det var sådan en concealer her. Altså min sådan, min moster, min onkel og mine 3 kusiner, de slog sig sådan sammen, og så købte sådan alle mulige gaver til mig. Og der havde jeg også ønsket mig den her. Og det er den der concealer fra Maybelline. Og det er den, der hedder Instant Anti-Age. Og den er voldt god, men den er sådan lidt for mørk til min hud. Men nu skal jeg på ferie i morgen, så jeg kan sikkert passe den, når jeg kommer hjem. Så ja, den er mega god. Den er meget sådan soft-agtig, sådan. Virkelig god, så. Og den er egentlig med farve 02 Nude, så hvis du sådan er, hvis du sådan er lige så bleg som mig, så skal du købe en, der sådan er nok 01 eller sådan noget. Ja. Og så går vi videre til det sidste, og det er det, jeg har fået af mine veninder, fordi jeg holdt sådan en agtig sådan fødselsdag sådan for mine veninder inde på sådan en restaurant. Og der fik jeg selvfølgelig gaver af dem, så nu vil jeg vise jer, hvad jeg har fået af dem. Så det første, jeg har fået af mine 2 veninder, Cecilie og Nadia, der har jeg fået de her sko-agtige sandaler, som er fra Ella. Og dem havde jeg ønsket mig rigtig meget, fordi det passer til den der jakke, jeg har fået. Og det er de her, og det er egentlig bare sådan nogle floppers-agtige, så de var rigtig meget på mode. Sådan, for er alt på, ja, de er sådan, oh, fuck, de look. Men det er sådan nogle floppers her, hvor der så sådan noget skin-agtigt her. Og de er mega behagelige her på. Altså virkelig, man går godt i dem. De, sådan, de former sig virkelig som sådan ens fod, og så det bliver bare dejligt behageligt sådan. Og dem går jeg rigtig meget i, sådan, hvis jeg skal gå med footy eller sådan noget, altså min hund. Eller sådan, hvis jeg lige skal ud og handle med min mor, så det er altså virkelig rart bare sådan lige at trække i dem her. Så dem er jeg sindssygt, sindssygt glad for. Tak for det. Og så er dem, jeg bliver helt excited, hva'? Også er dem, der fik jeg et masse gavekort på 100 kroner. Og jeg har allerede brugt 30 kroner, så der er 70 kroner tilbage, så det er jeg mega glad for. Altså et masse kort. Virkelig, det kan man virkelig aldrig gå i galt i byen med, så det er jeg sindssygt glad for. Tak for det. Og så er min anden veninde, som hedder Nadia, hun vil gerne have et shoutout, hun får det i sin Instagram her. Der har jeg fået noget makeup, som jeg er sindssygt glad for. Jeg har først fået den her Essence Go For The Glow Highlighter Palette, og den er fra Essence, og hun ved, at jeg elsker Essence.
Og det er sådan nogle highlighter her, og de er bare så skønne. Altså jeg har, tror, jeg har brugt den sådan mega meget. Og de er sådan lidt lyserøde i det. Og så synes jeg også, at den her den minder lidt om sådan en golden bronze eller sådan noget. Og der kommer faktisk guldtuben i aften. Fuck, jeg glæder mig. Shit, jeg glæder mig virkelig meget. Så den er jeg rigtig glad for. Tak for det, Nadia. Den er virkelig flot. Ja, og så prøv at se indpakningen. Wow. Og det næste, jeg har fået, det er den her Essence in Love with Rose. Og jeg har faktisk altid drømt om at prøve de her. Jeg ved ikke sådan, jeg har bare aldrig taget mig sammen, men wow, de er flotte. Jeg har faktisk ikke lige sådan fået brugt dem endnu, faktisk. Overhovedet ikke brugt dem. Men det er også fordi, det har jeg lidt glemt. Men jeg skal virkelig til at prøve dem, fordi altså, makeup det er virkelig bare det sjoveste at lege med. Så en dag, hvor jeg får lov... En dag, jeg sådan får lyst til sådan at lege med makeup, så skal jeg virkelig bare sådan eksperimentere med det her. Det kunne virkelig være fedt. Så tak for den her, den er jeg virkelig glad for. Og så har jeg fået to neglelakker af hende. Jeg har først fået den her sådan, hvad er det? Sådan noget sølvglitter, som hedder Crash the Party. Virkelig flot, faktisk. Og så har jeg fået den her sådan lilla-agtig. Den har jeg faktisk brugt rigtig, rigtig meget. Jeg havde faktisk den her i forvejen, men den var jeg ved at få brugt op, så det var mega dejligt, at jeg fik en til. Og den hedder A Dream It A Dream. Og den er sådan lidt lilla rosen-agtig. Virkelig flot. Og så, ja, tak for den her. Det er jeg mega glad for. Så er jeg min anden veninde, som hedder Sonja. Hun var på ferie samtidig som mig, så hun købte sådan et armbånd her til mig. Altså sådan en agtig feriegave, men det er også på en måde fællesskab, fordi at... Ja. Men der købte hun det her armbånd til mig, som jeg er mega glad for. Det, der bare lige sådan er ulempen ved det, det er, at det er sådan nogle sten, så hvis man gør... Så hvis man gør sådan her, så hænger det sådan fast. Kan se? Ej, det er bare træls. Virkelig træls. Men altså, det er virkelig flot. Jeg skal bare sådan lige finde noget tøj, hvor det her ikke bare river det i stykker. Og det sidste, jeg kommer til at vise, det er den her, som jeg har fået af min veninde, der hedder Abia. Og det er den her Got To Be Beach Matte Look et eller andet noget. Det er bare sådan en salvespray, fordi jeg har set den sådan lidt rundt omkring, og så dufter den. Den dufter sådan lidt af solcreme, faktisk. Hold nu op, hvor er den dårlig. Altså, hvad har jeg gjort galt mod den her? Fordi da jeg prøvede den, så blev mit hår bare helt stiv. Altså sådan som om, at det sådan var en hårspray. Så den her kan også bruges som hårspray, hvis der er nogen, der... Ja. Og så gør den også bare mega fedtet. Og det er selvfølgelig ikke min venindes skyld, vel? Det er jo bare min egen skyld, fordi jeg ønskede mig den, ikke også? Så tak, Abia. Det er jeg mega glad for. Men jeg tror ikke lige, at jeg får brugt. Altså, det er også færdigt, fordi at man skal tage den i håret, når man har været ved beach. Altså, stranden. Det må jeg lige finde ud af i morgen. Eller i overmorgen, fordi der er jeg jo i Spanien. Men det var alt for det her fødselsdagshaul. Wow, altså tak for alle gaver og venner. Altså det er jeg virkelig, virkelig glad for. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Husk selvfølgelig at give den her video et like, det vil gøre mig sindssygt glad. Ellers så ses vi jo bare i min næste video. Hej hej!